Hvorfor har vi valgt platin? Vi har valgt platin, fordi vi synes, det er interessant at lære om nogle nye metaller, man ikke hører om normalt. Platin er det 78. grundstof i det periodiske system og har det kemiske symbol Pt. Platin er sølvgrå i farven. Man bruger ofte platin til smykker, og det er en af de dyreste smykkemetaller. Platin kan godt forveksles med hvidguld og sølv, men platin er stadig meget dyrere. Platin er et fast stof, fordi det er et metal. Det har en massefylde på 21,45 gram. Platin er også blevet brugt til mønter, men de er også meget værd. Og som I kan se, er den også $100 værd. Platins smeltepunkt er på 1768 grader, så det er næsten umuligt at smelte platin. Den første reference til platin var i 1557. Platin blev opdaget i 1735 og blev opdaget af Antonio de Ulloa, som var en spansk udforsker. Platins sjældenhed gør metallet meget eksklusivt, og det er det mest holdbare af alle metaller. Fordi platin som regel bruges 95% rent, har metallet en skinnende hvid glans. De resterende 5% i platinsmykker udgøres som regel af kobber, palladium eller iridium. Kun meget få steder på jorden findes platin. Metallet er cirka 30 gange så sjældent som guld. Platin findes i 2000 meters dybde i miner i Alaska, Canada, Rusland, Colombia og Sydafrika. Årligt findes der kun ca. 100 ton platin.